Velkommen til en ny video på min kanal. I dag, som I nok kan gætte jer til, så skal vi snakke lidt om julegaveønsker, hvad man kan ønske sig i julegave. Det har været sindssygt efterspurgt, siden jeg lavede min fødselsønsker, hvor jeg ligesom i tale satte, at det var en mulighed, at jeg lavede det her. Så det er jo virkelig dejligt, at I har lyst til at se sådan her video. Jeg elsker selv at se sådan nogle videoer, så det er jo bare fantastisk. Så i dagens anledning, der har jeg lavet 25 ønsker til jer, som I kan ønske jer, til inspiration, til et eller andet, så I kan ligesom blive inspireret til, hvad end I kan ønske jer. Jeg har delt dem op i tre kategorier. Der er smykker, der er bolig, og så er der sådan et fashion-relateret. Men lad os bare komme her. Først og fremmest så skal jeg lige sige, at den her video er i samarbejde med Pilgrim. Pilgrim er et smykkebrand, jeg har samarbejdet med sindssygt mange gange de sidste 2,5 år. Det var faktisk også mit allerførste samarbejde nogensinde på den her kanal, så det er fantastisk og dejligt. Sådan trygt at samarbejde med. Jeg ved personligt også, at I elsker Pilgrim og har efterspurgt sindssygt meget det kombo af smykker, jeg har på lige nu. Som er sådan nogle hjerteøreringe og så sådan nogle glitterøreringe heroppe, som jeg har i mit nummer 2 hul. Det har i hvert fald været sindssygt efterspurgt, jeg har skrevet til så mange inde på Instagram i min DM, hvor de var fra. Nu kommer der altså direkte et link. Fordi den her video er i samarbejde med Pilgrim, og det er den selvfølgelig, fordi der er Black Week hos dem. Og du kan altså spare 25% på hele deres hjemmeside. Altså også de her smykker. Og du kan altså få yderligere 25% på hele dit køb med min kode ANNA25, som giver dig 25% af på ja, dit slutbeløb. Jeg håber ikke, at det er alt for forvirrende, men det giver rigtig god mening, når I går ind og bruger det på hjemmesiden, så kan I også se det fysisk. I dag skal jeg vise jer 5 af mine favoritsmykker fra Pilgrim, som du måske kan ønske dig en julegave, eller måske du skal købe den til en, du holder af, måske der er din kusine ønsker sig et par øreringe, eller noget af den stil. Jeg synes personligt, at smykker er geniale at få i gave. Jeg elsker at ønske mig det, og det er jo fordi, jeg ved, at jeg kommer til at gemme mine smykker resten af livet, så det er så oplagt at vide, at de her smykker har jeg fået af min mor, eller min moster, eller min kæreste, eller et eller andet den stil. Det er jo så fantastisk. Så vender min computer frem, fordi jeg har selvfølgelig lavet min ønskeliste på ønskeskyen, som altid. Så jeg skal altså vise jer 5 smukke smykker fra Pilgrim, og jeg sidder faktisk med 4 af dem på lige nu. Det er lidt voldsomt, men jeg elsker dem, og jeg går i det altid. Og det her er nogle smykker, som I også har set mig have på, i hvert fald de sidste 2 måneder. Og så den første, som jeg fortalte jer om lige før, det er altså den her Wave hjerteørering, hvor det altså er en helt almindelig sølvørering, som altså du kan pille hjertet af, og derfor får du ligesom 2 i 1. Den er bare virkelig, virkelig fin. Den står til 250 kroner før de 25%. Det er altså virkelig en skarp pris af et par øreringe, der bare er så klassiske og fine. Ved siden af, der var det dem, jeg snakkede om før. Det er dem, der hedder Anaya, og de står altså også til 250 kroner, kan jeg se, før tilbuddet. Og de er så geniale og flotte og simple og ja, det synes jeg bare er et smukt sæt. Jeg føler, det er meget feminin, det jeg har i ørerne lige nu, den combo. Men samtidig sådan, så er det bare så sådan råt på en eller anden måde. Jeg elsker det og simpelt og godt. Og det går bare til alt, hvad jeg gerne vil have på i min hverdag, og det kan jeg virkelig godt lide. Som halskæder har jeg 2 på, og den ene er den her også hjertehalskæde, som du altså også kan pille hjertet af, så du får igen 2 i 1 smykke. Jeg vil bare lige sige, at jeg har ikke prøvet det selv, men man kan jo pille det her hjerte af og tilføje flere hjerter på en kæde, eller sætte det i håret, eller på sine sko, eller et eller andet stil. Det er jo så sjovt, at man kan sådan mix og matche og gøre det til sit eget smykke. Udover hjertehalskæde, så har jeg altså også den her perlehalskæde, som jeg har haft på den sidste års tid, 2 års tid siden jeg fik den, og den kan du altså også finde ind på hjemmesiden, og der er altså også direkte link i min beskrivelsesboks til den. Så mit sidste nummer 5 favoritsmykke fra Pilgrim, det ligger altså hernede og gemmer sig. Og det er altså de her meget, meget, meget smukke perleøreringe. De er guddommelige og elsker at have dem på. Jeg havde dem også på Anders' og min date night her i lørdags. De står altså lige nu kun til 250 kroner før rabatten. Det er jo altså et scoop. Ah, så det var altså de 5 smykker, som jeg ville ønske mig personligt, hvis jeg skulle ønske mig dem, hvis jeg havde dem i forvejen. Men lad os hoppe direkte videre til næste kategori, som er som bolig. Først og fremmest ønsker jeg mig faktisk en tørbørste. Det er måske ikke lige så meget bolig, men jeg har faktisk ikke nogen anden kategori som beauty. Så det er nok min eneste sådan beauty-ting, så den kommer lige ind i boligen, fordi den er også flot at have fremme. Det er sådan lidt 2 i 1 også. Den tørbørste fra Martinis, den er gudsmuk, og jeg vil virkelig gerne begynde at være sådan selvkærlig over for min hud her om vinteren, fordi den bliver tør, og min blodcirkulation er virkelig, virkelig dårlig. Det er et fantastisk redskab at have, så det ønsker jeg mig altså. Så kommer vi lidt mere til sådan bolig-ting, og det her, der er altså rigtig mange ting på min bolig-ønskeseddel, kan jeg se. Det er primært det, jeg ønsker mig. Gustav Westman, tror jeg, han hedder. Han laver altså seriøst de smukkeste ting, og derfor ønsker jeg mig selvfølgelig også den her runde kop, som I nok 100% har set før. Den er så smuk, rigtig dyr, synes jeg. Og derfor står der altså på en ønskeseddel. Jeg vil elske at have den her lidt peachy farve. Den er så smuk. De næste 2 ting, jeg ønsker mig, det er altså fra mærket Framer inden fra Apotek 57. Og de har virkelig nogle smukke sådan tallerkener og skåle. De serverer deres mad i. Altså bare guddommeligt ud derinde. Og derfor ønsker jeg mig altså 2 almindelige sådan naturlige tallerkener, spisetallerkener, og så ønsker jeg mig også 2 skåle fra deres mærke.
Og det er altså også virkelig nogle dyre ting, så derfor vil jeg også ønske på det, fordi det er jo det er godt nok spicy. Men igen, det er sådan nogle tallerkener, man bare kan have resten af sit liv, fordi de er så klassiske og ikke sådan går ud af modeagtigt eller trends. Så kommer vi til en træbakke fra Secure Copenhagen, som ikke kan overraske jer næsten efterhånden, føler jeg, fordi jeg bruger min anden træbakke fra Secure Copenhagen sindssygt meget. Det er sådan en japansk sådan håndlavet træbakke, som jeg har i nummeret lille, mener jeg, og derfor ønsker jeg mig den nu i nummer mellem, eller sådan størrelse mellem, så der kan være lidt mere på. Jeg elsker dem bare, de er så smukke. Anders og jeg mangler altså en køkkenrulleholder, vi har slet ikke nogen, og derfor ønsker jeg mig altså denne her fra Boots. Jeg har den inde på hjemmesiden, kan jeg se, og den koster altså kun 198 kroner. Det synes jeg er et scoop, og den er flot og pæn og simpel og går lidt til det hele. Hvis jeg ser min fødselsdagshaul, så ved jeg også, at jeg ønskede mig sindssygt mange selvudviklingsbøger. Og jeg fik virkelig dem alle sammen, så man er måske lidt overrasket, når man kan se, at jeg ønsker mig endnu flere bøger. Men jeg har verdens smukkeste bogreol, den skal udfyldes, og så elsker jeg de her sådan coffee table books, som er så smukke, men samtidig har noget virkelig fint indhold. Så jeg har så begrænset mig og kun sat to bøger på min ønskeliste til jul her. Og den ene er den her moderne selvforsyning, som handler om, hvordan man i nutiden kan være selvforsynende med at lave honning og lave granola og alle sådan nogle ting, som jeg virkelig elsker. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at Anders og jeg gerne vil på landet selv at være lidt selvforsynende. Ikke 100% overhovedet. Men sådan det der med at sin køkkenhave og høns, og jeg laver honning og sådan noget, det gad jeg virkelig, virkelig godt. Så det er en god start at få sådan en bog, så man kan læse lidt om det. Det næste jeg ønsker mig, det er altså kogekunst. Ja, som er en virkelig, virkelig smuk bog, så den ønsker mig også. Det næste jeg ønsker mig, det er relativt dyrt i forhold til, hvad den har af værdi, synes jeg. Det koster simpelthen 299 kroner for det her smukke candlelight. Det er altså et lys fra Louis Hero. Jeg kan aldrig udtale det mærke, men vi har to vaser derfra, som jeg elsker. De har virkelig også nogle guddommelige smukke ting derinde. Det er også en anbefaling at gå ind og kigge på den der hjemmeside, hvis I ikke har gjort det. Og, eller ind i butikken, hvis I bor i København. Men i hvert fald så ønsker jeg mig det her runde lys. Jeg elsker over at romantisere mit liv, og det gør jeg rigtig godt ved sterillys. Til min første ønske video, der ønskede mig tekle håndklæder i det her brune hvidstribet. Det gør jeg stadig, for jeg fik ikke nogen, så det står stadig på min ønskeliste. Det siger jeg ikke til jer-agtigt, men det er der. Og så ønsker jeg mig altså også den her bademåtte i samme sådan print eller striber. Altså, jeg har overhovedet ikke noget fuld outfit spejl herhjemme, det skal vi have lavet om på. Så jeg skal selvfølgelig have et spejl, og derfor ønsker jeg mig det her wave spejl fra Ilva. Det står til 800 kroner og er virkelig, virkelig smukt. Jeg føler lidt, det er en voksen ting, det næste ønsker mig, men det er altså en stempelkande, som jeg lidt føler, vi har brug for at have, fordi når man får gæster over, så er det bare rart, at man kan lave en helt stempelkande kaffe, og så er man ligesom bare har til bordet, så man ikke skal ud og lave kaffe og alt muligt. Så er det bare sådan easy peasy at have. Og den her er blevet sat ned, fordi det er Black Week også, men den står altså til kun 200 kroner lige nu for 700 kroner. Det er altså godt nok en besparelse, der vinder noget. De næste tre ting er tre kopper fra mærket Secure Copenhagen, som jeg ønsker mig. Og ja, det er selvfølgelig nogle matcha kopper. Man kan også bruge dem til kaffe, te, whatever, men de er beregnet til matcha. Altså, så de er sådan store nok til, at jeg kan piske i dem, og det vil jeg virkelig gerne. Så har vi noget helt anderledes, og det er altså den her taburet, som er relativt dyr, synes jeg, men jeg ønsker mig, for den er virkelig, virkelig smuk. Og der, hvor I står lige nu, der skal altså laves et skrivebord, så jeg kan have min MacBook oppe og redigere videoer til jer og arbejde derfra, så jeg har sådan fast arbejdsplads. Og derfor så kunne det være hyggeligt med en taburet, der var pæn og stod der og lignede noget flot. Jeg elsker sådan nogle træ. Naturlige ting, og den her er sådan ret rå i det, det kan jeg virkelig godt lide. Den ligner, den er blevet brugt før man køber den og bruger den selv-agtigt. Jeg kan ikke komme udenom, at jeg elsker Tine K. Home, og det meste af vores hjem er også derfra. Så jeg ønsker mig altså også lige to ting derfra. Jeg ønsker mig et pudebetræk, som er virkelig, virkelig flot i de her beige hvide striber. Så dem ønsker jeg mig altså to styks af. Og så ønsker jeg mig altså også den her meget fine lysholder, som skal hænge på væggen. Den er jo til at dø over og står virkelig til en skarp pris, så det er noget, som alle kan være med på. Det sætter jeg også meget sådan vægt på, at det skal ikke kun være dyre ting, man ønsker sig. Det var altså alt for boligkategorien, så vi hopper direkte videre til sådan fashion-kategorien, og der er ikke vildt mange ting på. Men der er altså de her Adidas Samba-sko, som alle har. Og jeg har sagt det før, men jeg er virkelig, virkelig late på trends, så her er jeg igen. Jeg er late på trenden, jeg synes, de er smukke, guddommelige, og det ønsker jeg mig. En anden ting, som jeg har elsket i år, det er altså min Samsø-strik, som I også har elsket. Det er helt vildt, jeg har aldrig oplevet så mange spørgsmål på noget nærmest. Men det er altså min brune sådan turtleneck trøje fra Samsø Samsø, ja. Og jeg har fundet ud af, at man altså kan få den i sådan en beige farve, og derfor ønsker jeg mig altså også den, fordi at, jeg er næsten nødt til at have to, jeg kan næsten ikke gå i den anden mere. Det er, den er brugt fuldstændig. De to næste ting, det er sådan det samme, bare i forskellige farver. Og det er altså to merino uldtoppe fra Arget, som jeg har i forvejen i en grå. Men nu ønsker jeg mig, at den er brun og den lyserøde. Det er virkelig, virkelig flotte, og
silkebløde, og de er bare så genialt at have inde under alt her til vinteren. Det er seriøst en must have i min garderobe. Det allersidste, jeg ønsker mig, det er altså den her meget, meget smukke kjole fra mærket Daughters of India. Jeg har aldrig selv ejet noget derfra, men jeg har set den her kjole fysisk på en kvinde, som jeg synes var så smukt. Hun hed Ayo. Og altså seriøst, jeg var til at dø over det, og så fik jeg lov til at høre, hvor den var fra, og nu skal jeg bare eje den. Det er ikke lige den samme farve, men den her tror jeg er gudsmuk, og jeg vil virkelig gerne have den på, når andre så jeg skal ud og rejse til vinter. Men det er også en kjole, som jeg er sikker på, at jeg kan have i mange sæsoner endnu, altså mange år derudad, og så er det altså bare en kjole, der står Anna på. Jeg føler sådan, hvis man ser den, så vil man sige, at det er lige en kjole for mig. Så den skal jeg have, altså på et eller andet punkt, om det bliver julegave, eller om jeg selv skal købe den. Den er så smuk. Jeg klapper computeren sammen med dig, fordi det betyder altså, at vi er færdige med mine 25 ønsker. Nogle er jo lidt sådan, læner så meget op af hinanden. Men det er altså det, jeg kommer til at sende ud til min familie og venner og dem, der har lyst til at købe mig gaveagtigt. Jeg elsker selv at se de her videoer. Jeg håber også, at du har fået en lille bitte smule inspiration eller sådan fundet et eller andet, du synes, der var spændende at gå ind og kigge på. Skriv endelig, hvis I gerne vil have direkte link til nogle af tingene, jeg ikke lige har linket til. Fordi så skal jeg nok finde det frem. Bare skriv en kommentar, så gør mit bedste for at svare på dem alle. Og så husk også, at du kan få 25% på hele Pilgrims hjemmeside denne her uge indtil søndag. Og du kan altså yderligere få 25% med min kode ANNA25. Så rigtig god shopping, rigtig god jul, venner. Jeg glæder mig til at lave meget mere content til jer. Og så er der også ikke andet at sige tusind tak, fordi du har set med. Tak for dig. Tonight we